Det er altså også kendt for især at have en rigtig giftig højre hånd. Overhand right, det ved jeg, at Mads' træner Tu Tranca har været ude og advare om, at det er, hvad han skal passe på her fra den hollandske kæmper. Mads han sørger for med det samme at gå ind og prøve at erobre, hvad skal man sige, midten af buret, men Serdanovic han styrer hurtigt igen tilbage. Ja, og der er en træffer for Mads på højre hånden, og så går det fra nedtagning. Double leg takedown, glimrende gjort af danskeren. Hvis man lægger mærke til det, så Mads han sætter et slag af velvidende, at nu kommer der en counter, og lige så snart Serdanovic han træder frem, så dykker Mads på ham. Og det er selvfølgelig noget, han har med fra brydesporten, som han selv siger, altså brydet siden han var 6, og nu går... Se nu her, han har en choke her, og om lidt, så kan han skifte over og gribe sin biceps, det gør han der. Darts choke, hvis jeg ikke tager helt fejl. Præcis. Anaconda, en variation, kald det hvad man vil. Det er en choke, og den sidder umiddelbart ret tæt, men han klapper. Det er så stærkt gået af nogle danskere! Young Buck, Mads Burnell i første omgang. Det er super flot. Det her det er et textbook eksempel på, hvordan det gøres. Han klemmer, Serdanovics arm ind med sin egen albue. Og Serdanovic han har ikke et modtræk, fordi han bliver presset ned mod gulvet med den anden arm. Så det er rigtig flot udført, det her. Det må man sige, at meget hurtigt han får sunket det choke ind. Han ved præcis, at han skal gå efter det fra starten, og det var noget af det, vi snakkede om, det der lille A-bælte, som han har fået på rekordtid. Det er velfortjent.